Så er jeg klar til at tage på camping igen. Denne gang afsted i båd. Lejren er klar, og vejret er godt. Men pludselig midt om natten bliver vi vækket af noget hyggeligt i maske. Løb! Vil vi nogensinde komme hjem igen fra den campingtur? Vil du se de forskellige slutninger, der er på camping 2? Så se videoen helt til slut. Så er vi her igen, klar til en mega awesome campingtur. Den sidste campingtur, den var egentlig knap så awesome, men i hvert fald, jeg håber, den her bliver meget bedre, for der er kanoer, eller brobåde, eller sådan noget. Jeg er i hvert fald klar til at sejle afsted i kanoen, sammen med alle de her søde mennesker. Vi skal ud på Wild River Rafting, det skal nok blive kanon godt, det her. Er jeg sikker på, jeg skal lave snobrød, jeg skal lave hotdogs, champagne i pølsen, og så på bålet, og så ned i snobrød, og så laver vi en hotdog på den måde. Jeg er i hvert fald klar på den her camping 2-tur. Prøv lige at se vores lejr. Det er jo den bedste lejr nogensinde. Der er to telte, mega awesome telte. Velkommen til Tier Park. Jeg er Park Ranger Daniel, og jeg skal være din camping guide. Jamen tak for det, Park Ranger Daniel. Det glæder jeg mig til. Lad os starte med en hurtig tur. Hold øje med brugbare ting undervejs. Yes, det gør vi. Sidste gang fandt vi en paraply, og vi fandt lommelygt, og det var i hvert fald brugbart. Det er sovestedet, det er jeres lejr, det her, I skal sove i nat, og det skal nok blive super godt. Ved du hvad, Daniel? Jeg er 100% sikker på, at det nok skal være det. Følg efter mig hen til det næste lokation. Ja, vi følger efter ham. Vi følger efter ham, efter Daniel, hen over broen her til næste lokation. Han viser os over det hele. Velkommen til hytten. Halvdelen af jer, vi skal sove her i nat. Okay, halvdelen af jer. Helle for ikke at sove i hytten. Det lyder som en morterhytte, det der. Jeg skal nok vise jer, hvor badeværelse er. Men okay, er der et badeværelse? Er der et toilet? Et badeværelse? Fordi så tror jeg, tager hytten alligevel. Er det Daniel? Daniel, hvor blev du af? Daniel? Okay, vi skal følge efter Daniel. Det er ikke tid til at sidde ved bålet nu. Det spejlet virker ikke. Det der er badeværelset. Daniel, spejlet virkede ikke. Eller også er alle vampyrer. Åh nej, spejlet er lidt beskidt. Ja, Daniel. Det er ikke bare beskidt. Det virker ikke. Prøv lige at se der. Der er ingen spejlbilleder. Okay. Det så jeg godt, det der. Daniel! Det så jeg godt, det der. Daniel, jeg lå død derinde. Daniel, der var alle lå døde derinde. Undtagen Daniel, eller hvad? Jeg ved ikke, om Daniel også var død derinde. Nå, men det konkluderer vores lille korte tur. Hvis der er noget tid til at... I kan lige gå undersøge tingene i skoven, inden det er, at vi skal falde til ro. Jeg ser noget hernede, Daniel. Jeg ved ikke, jeg håber, det er en lommekniv, som jeg kan bruge til at forsvare mig med, mod hvad det end er. Nej, du skal ikke tage det kalkundreng. Kalkundrengen tog det der, hvad det end var. Du kan ikke bare finde en hotdog og spise den i med det samme. Hvad nu, hvis vi skal bruge den kalkundreng? Sidste gang, der var maden forgiftet. Der kunne vi have brugt en hotdog til at spise i stedet for. Den kunne være delt, og så har du allerede spist hele hotdoggen. Åh nej, jeg ved ikke, hvilken lejr jeg skal sove i. Hvilket sted jeg skal sove, og hvilket sted der er godt at sove. Det begynder at blive sent. Lad os dele os op. Og Daniel bliver med gruppen, der sover i hytten. Ved du hvad, Daniel? Jeg tror, jeg sover i teltene. Yep. Jeg har besluttet mig for, Daniel. Jeg vil sove hen i teltene. Så kan du sove hen i hytten. Der er sgu da hyggeligt her, hva'? Ej, ikke lige så... Det der toilet. Lad I mærke til det. Hold da op, mand. Der var blod og splat og alt sådan noget. Jeg har fået at vide, der skulle være op til flere slutninger på det her. Så skal vi nok prøve at se, om vi kan få prøvet alle afslutninger på det her. Så hvis jeg dør tidligt, så skal jeg naturligvis nok hoppe ind igen og prøve igen. Og prøve at se, om jeg kan undgå at dø. Men jeg må altid indrømme, jeg regner altså ikke med at dø overhovedet ved den her telttur. Yes, jeg lægger mig ind i teltet her. Hvorfor står hun bare og glor hende der? Det er hende med lommelygten. Hvad glor hun på? Ved hun der... Nej, hallo, stop med at skyde! Oh my god, hvad sker der? Hvorfor? Okay, hende der, hun vidste ikke, hvad der skulle ske der. Hvorfor det er mig, det skulle gå ud over? Hallo, jeg løber hen til hytten nu. Hvorfor der er et eller andet? Hvad er det? Er det en zombie, der er inde i hytten? Nej, okay, det er bare en fyr, der er inde i zombie. Okay, tag en af de andre, tag Miguel. Giv mig den der hotdog. Jeg skal spise en hotdog. Jeg har mistet helt vildt meget liv. Hvor Daniel? Daniel sagde, at jeg vil være hen ved hytten. Oh my god, hvor var den uhyggelig, den der. Ham der. Hvad den end var. Nak en af de andre. Ikke nak mig. Okay. Er den derude? Er han derude? Han skød efter... Først stak han i mig. Bagefter skød han efter mig. Ja, det var eddermame uhyggeligt. Jeg tror, han er væk. Hvem er det, der siger, tror det? Er det dig? Hvad var det? Jeg ved det da ikke, zombiefyr. Zombiekniv. Kalkun. Ah, du er stadig... Er du klar til at kaste hotdoggen? Jeg håber, den der hotdog, den er varm. Du kan kylde den. Du kan kylde den. Jeg ved det ikke. Den angriber selv ved teltene. Hvor er Daniel? Ja, hvor er Daniel? Det er det, jeg spurgte ham. Det er det, jeg hele tiden har spurgt ham. Hvor er Daniel? Han sagde, han ikke har med at bruge til badeværelset. Han skulle nok være tilbage lige om lidt. Vi skal ikke hen til badeværelset. I så selv, hvad vi så i spejlet. Ja, det var strømmen gik. Vi skal ikke hen til det badeværelse der. Hvis der er en af jer, der siger, at vi går hen til badeværelset, så efterlader jeg. Jeg går ikke med. Det kan jeg godt glemme. Jeg skal ikke med. Der er noget derude. Det var mega uhyggeligt. Jeg blev mega bange. Daniel, det er Daniel. Luk ham ind. Daniel, hvor er du ved? Daniel, er du okay? Jeg hørte noget skræk. Ja, der var en eller anden. Det var hende der, hun skræk. Hende der, hun skræk som en pige.
Nej, vi blev angrebet i et af teltene, og så løb vi herhen. Der er nogen derude. Ja, det var præcis det. Og så hende der, hun skreg helt vildt meget, så løb hun herover. Nej, du skal ikke være fjollet. Der er ikke noget der. I prøver bare at skræmme mig. Vi er de eneste, der er herude. Daniel, ved du hvad? Nej, der er noget derude, Daniel. Noget, der nakket. I trænger bare til at sove. Hvad var det for en lyd? Du skal sgu da ikke spise nu! Hvordan kan du spise nu? Jeg kan ikke sove nu. Jeg ved... Okay. Jamen, vi lægger os til at sove. Daniel har ret. Daniel har rigeligt ret. Vi slapper helt af. Det er næste dag. Det hjalp en hel masse. Hvem er klar på at gå ud og tage en hiketur i dag? Eller ikke? Yes, jeg er klar, Daniel. Jeg skal nok. Jeg går med. 100%. Jeg giver en belønning til den, der er modig nok til at klare Pinewood Trail. Ved I hvad? Den er jeg med på. Jeg skal have den belønning. Er det kun en eller alle? Hvor er Pinewood Trail? Jeg ved det ikke. Jeg følger efter hende her. Hun ser ud til, at hun har styr på det. Hun fandt lommelygten. Hun vidste, at morderen ville komme. Hvorfor har jeg ikke fået fuld liv? Jeg har såret hinanden. Hytten den her vej. Badeværelset den her vej. Hullet? Hvordan kan der være et hul? Okay, det er den her vej. Det er over Pinewood Trailer. Vi skulle måske have fulgt efter Daniel. Det havde måske været lidt en idé. Oj, hvis jeg vidste ud til det op i tid. Jamen, det er jo jeg er god til. Jeg er jo op i mesteren. Og lad os se her. Jeg var faktisk lidt. Jeg var slet ikke bange. Jeg vidste i hvert fald godt, jeg ville klare den. Okay, sådan der. Sådan der. Intet problem. Er der ikke nogen foran os? Der er ikke nogen foran os. Hvorfor er der ikke nogen foran os? Du skal ikke sige til mig, at de faldet ned eller sådan noget, vel? Det er lidt et problem, hvis der er nogen af en eller anden, der er den, ham, der forrest. At det går galt for ham. Hvad kan vi se heroppe? Jeg har ikke lyst til at være forrest, men så samtidig... Hey, jeg har fået en waffle sandwich. Tak for det, Daniel. Men kan jeg spise den og få liv? Daniel, kan jeg spise min waffle sandwich og få liv? Jeg ved ikke, om det virker. Jeg kan i hvert fald spise den. Jeg putter den hele i munden. Prøv at se der. Men jeg får ikke liv af det. Jeg kunne godt tænke mig at få fuld liv, fordi jeg blev altså stukket i og skudt rimelig meget på af en eller anden morder. En eller anden sindssygt. Tossede morter. Det vil jeg blive nat. Ja, det har du helt ret i, Daniel. Og hvad vil du gøre ved det? Kan vi ikke sove alle sammen i hytten den her gang? Jeg synes, vi alle sammen skal sove i hytten. Kalkunfyr, kan vi ikke sove i hytten? Nej, du vælger simpelthen, at vi sover ved teltene. Oh my god. Jamen, hende der, det virker som om hun... Okay, hun gemmer sig ind i telt. Yes, den er jeg med på. Oh nej, det regner. Lad os komme indenfor. Yes, jamen, jeg er helt... Den er eddermame med på. Jeg tog ind i telt. Man mister liv af at være ude i regnen. Stop med at være ude i regnen. Eller hvis det er ligesom den anden regn som før. Syreregn. Det er sådan en god sammenhæng det her. Nu skal du ikke skrige igen den her gang, vel? Hvis det er, du ser morderen. Du skal bare løbe. Ikke skrige. Bare løbe. Hvorfor der er lys? Nå, okay. Det var hendes lampe. Jeg tænkte lige, det var mod det morderen store lys på vores hytte udenfor. Det holdt op med regn. Det holdt op med at regne, Daniel. Daniel? Oj! Oh my god, han gav mig chok ham der. Ham der, han har taget meget liv, fordi han var ude i regnen. Det ser ud til, at storme og ødelægge vores bål. Ja, det har du ret i, Daniel. Lad os starte et nyt bål, så vi kan vifte det efter det. Vi skal finde træ, vi kan bruge til at tænde nyt brænde. Det skal helst være tørt. Oj, vi skal finde 5 stykker træ. Okay, der er et stykke træ herovre. Sådan der, jeg har samlet et stykke træ. 5 stykker mere. Hvad var det for noget? Det var en fælde der. Oh my god, der er fælder over det hele. Daniel, hvorfor er der fælder? Du har ikke sagt noget om, der er fælder, Daniel. 3 stykker træ. Og jeg ser en fælde der. Pas på fælden. Lad være med at gå i fælden. Jeg lurer fælden. Bare roligt. Vi har samlet 4 stykker træ. Vi er super gode. Lad os lige holde os samlet her. Godt arbejde. Kom tilbage til teltet. Okay, jeg håber lidt, det er den her vej. Ja, det er lidt mørkt. Pas på fælde der. Daniel har allerede tændt op i bålet. Super godt, Daniel. Det ser super godt ud, det der. Vi sætter ild til morderen. Nu er alle samlet her. Det er super godt. Jamen. Hey, jeg ser noget inde i det blå telt. Hvad er der inde i det blå telt? Et hvor? Det er gun. Det er en gun. Hallo, jeg vil have den gun. Giv mig den gun der. Kan jeg ikke få den gun? Der blev skudt med en gun i går af morderen. Vil jeg lige sige. Det er mig. Hvad laver jeg inde i det blå telt? Hvorfor kigger I på mig? Jeg spørger mig, om jeg vil samle gunnen op. Jeg samler gunnen op. Er det mig, der samler gunnen op? Hvad vil du gøre? Hvad er det, jeg vil gøre? Skal jeg skyde, eller skal jeg ikke skyde? Skal vi skyde, skal jeg ikke Daniel, eller skal vi ikke skyde? Jeg kan det Daniel, men der er for mange beviser imod, at det er imod dig. Jeg besluttede mig ikke. Jeg kunne ikke beslutte mig. Skyder jeg Daniel? Jeg valgte jo ikke noget. Er den for mig? Der er glad musik. Yep, jeg står ved min beslutning om, at han var den eneste, der ikke var her under angrebet. Og han skiftede bare kostume. Yes, det er nemlig rigtigt. 100%. Daniel er død. Morderen er død. Længe leve. Os andre, der ikke er døde. Daniel var morderen. Nu kan vi sove i sikkerhed i nat. Det var rart, at vi egentlig kunne få en ordentlig natsøvn. Jeg vil ikke sove i nærheden af et lig. Måske skal vi sove i hytten i nat. Jamen, det lyder som en knaldgod idé. Jeg har sgu egentlig heller ikke lyst til at sove ved sådan en døde Daniel, som vi har kaldt ham. Vi tager hen til hytten og sover. Hvor skal du hen? Det her er hytten. Du kan ikke... Kom tilbage. Hallo? Vi skal sove i hytten. Jeg ved det ikke. Nu bliver det nat igen. Min kære venner, der er jo ikke noget at være bange for. Daniel er død. Vi skal bare lige over... Hvorfor er vi stadig herude? Hvorfor er vi ikke taget hjem? Nej, skynd jer indenfor, det regner. Okay, alle er alligevel indenfor, så det er fint nok. Der var ikke nogen, der behøvede at skynde sig mere end andre. Sådan der. Så, og lad os se regnen. Hvor ser det hyggeligt ud derude. Hvad med at kigge på mig, mand? Jeg var nødt til at skyde Daniel.
Der var nødt til det. Der var altså, han var morderen. Der var den eneste, der manglede. Der kan ikke have været nogen andre. Der er ikke nogen, der render rundt ude i en skov. Det giver ingen mening at rende rundt ude i en tilfældig skov, og så vente på, at der er nogen, der kommer. Man lige, han havde både en kniv og en pistol, ikke? Hvad sker der med hytten? Nej! Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Vi skal ned i hullet. Hvad? Skal vi ned i hullet? Hvad er det for noget fis nu? Okay, vi bliver nødt til at tage ned i hullet. Jeg tror muligvis, jeg dør af det her. Jeg kan måske ikke overleve det. Hullet den her vej. Jeg mister så meget liv. Jeg tror allerede, der er en, der har mistet liv. Jeg er nede i hullet. Jeg er nede i hullet nu. Alt er okay. Hvis der er liv hernede, jeg mister ikke liv nede i hullet. Ja, det er tydeligvis, at vi skal åbne op her for at komme ned. Hvorfor styrtede vores hytte sammen? Det var sgu da ingenting, den der storm. Så hytter styrten bare sammen. Ej, vi kan efterlade ræb, så vi kan komme op igen. Nej. Altså, det var det er altid det er den ting, man skal huske at gøre. Ræb. Altid have ræb med jer, når det er, at I skal ud på tur. Hvad nu det? Hvad nu det? Hvad er det, der sker der noget? Okay, der sker ikke noget. Vi skal bare ud herfra. Kan hende have vejen, eller hvad? Jeg ved ikke, om hun kan have vejen, men hun... Nej, det var ikke den rigtige vej. Okay. Vi prøver den rigtige vej. Jeg er sikker på, at det her er den rigtige vej. Der er slanger. Slanger! Ja, slanger! Lad os komme forbi! Nu kan vi komme forbi. Jeg blev spist af slangen! Nej! Vi kører revive, så vi kan komme forbi den her gang. Så dør vi ikke. Vi løber lige over. Ingen slanger. Jeg blev lige hapset en slange der. Jeg faldt ned der. Ja, vi er med. Bare roligt, vi er stadig med. Vi er stadig med. Okay, det er parkour tid. Ham der. Kalkunfyr ventede på os. Han er altså en gutter mig. Nope! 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 Nej! Nej, det er morderen. Det er ham. Jeg har en pistol. Hvor er mit våben? Hvor er min gun? Jeg myrdede. Jeg dræbte Daniel. Jeg tog åbenbart fejl. Jeg skulle ikke have dræbt Daniel. Hvorfor gør du det her mod os? Jeg skyder dig. Jeg har stadig en gun, tror jeg. Men der kunne være en kugle i. Har vi nogensinde svar på, hvad det er? Ved I, hvem jeg er? Nej. Jeg har ingen idé. Du er en morder. Tak, Kipper. Du skød på mig. Vær sød ikke at dræbe os. Please, please. Jeg er Zack Nolan, og jeg kan dræbe, hvem jeg vil. du må gerne, meget gerne lade være med at dræbe os. Fortsættes? Hvem ved? Måske kommer der en Camping 3. Men det her, det var i hvert fald Camping 2. Og jeg tror faktisk lige, jeg vil prøve at spille den en gang, hvor det er, vi ikke dræber Daniel. Lad os prøve at tage på Camping 2 igen. Det er mig, der får lov til at vælge, om vi skal skyde eller ej. Skal vi skyde ham? Skal vi skyde ham igen? Nej, jeg tror, vi lader være. Vi skyder ham ikke. Don't fire. Jeg skyder ikke. Han skyder ikke den her gang. Og så finder vi ud af, hvad der sker. Jeg har lige trykket ikke don't fire, hvis han skyder. Nej, jeg kan ikke gøre det. Godt, tak. Sådan. Daniel får lov til at leve. Jamen, der stod bag, hvad han skrev. Jeg kan godt gøre det. Jeg kan ikke tro, I var lige ved at slå mig ihjel i nat. Jamen, Daniel, vil du være altså helt ærlig. Vi fandt et våben, og du var den eneste, der ikke var her, da det var morderen var her. Der er godt nok ikke rigtig nogen, der er blevet myrdet nu, Daniel. Er også der lige her, men stadig. Der kommer en storm i nat, og vi skal sove ned i hullet. Okay, Daniel, det gør vi. Vi går hen i hullet og sover. Skal du ikke med, eller hvad, Daniel? Daniel, kom nu. Det er hullet bare roligt. Jeg har været der før. Det er okay. Der er bare slanger. Bare hop i jer hernede, siger Daniel. Vil du være, Daniel, jeg hopper med? Vi skal ind til slangerne. Jeg har selvfølgelig glemt mit ræb den her gang igen. På trods af, at sidste gang, der sagde jeg, at man skal altid huske ræb. Men lidt Daniel gik i forvejen. Daniel, hvor gik du hen, Daniel? Daniel. Det er slanger igen. Daniel, hvor blev du af? Du kan ikke bare... Han gik bare i forvejen. Hallo alle sammen, det er den her vej. Vi skal ind til slangerne. What? Hvad var det? Hvad er det? Jeg kan høre lyd af folk, der bliver stukket ned. Det er ikke helt okay med. Men nu skal vi se, hvad der sker, når det er, vi ikke myrder Daniel. Daniel står heroppe. Daniel, det er morderen. Det er ham, der er morderen, Daniel. Om det her. Jeg kan godt slås med ham, Daniel. Jeg skal nok. Men det kan vi ikke... Hvorfor kan vi... Vi har noget at skyde med i den der våben, vi havde før. Jeg har den. Jeg har gunnen. Endnu en gang spørger han, ved I, hvem jeg er? Nej, vi ved ikke, hvem han er. Vent lidt. Daniel siger, du er Zack Nolan. Det vidste jeg egentlig godt. Men hvad svarer han så? Folk siger, du er rundt til, at Speggy Woods blev hjemsøgt. Det var der, vi var før. Det er rigtigt. Jeg er ham, der dræbte en familie af 5 i Speggy Woods, og nu er jeg kommet for at myrde jer. Nej, Zack. Don't do it, Zack. Nej, ikke hele familien. Wicked twist. Det var den. Det var sønnen fra Speggy Woods, åbenbart. Der har myrdet os. Der har jeg trapping. Jeg kan ikke se, hvad der sker. Han rev hovedet af Zack Nolan.
Og nu er han fri. Han lever for evigt, for evigt. Var det godt? Var det godt, så ikke en god afslutning? Det var en lykkelig afslutning, og vi overlevede den her gang. Men ja, vi døde så på den første campingtur, åbenbart. Men det bliver spændende at se, hvad de finder på i Camping 3. Fordi det ser ud til, at der i hvert fald kommer en fortsættelse. Og jeg synes faktisk, at det har været meget, meget uhyggeligt indtil videre. Og jeg ved ikke helt, om jeg glæder mig til 3'eren. Men nu har jeg set hvad. Hvis I gerne vil have, at jeg skal se 3'eren, spille 3'eren, når den kommer ud, så må I meget gerne give videoen her et kæmpe like. Og husk at abonnere, så I går glip af det, når det er, at det kommer ud. Og i mellemtiden, så kan I jo hoppe ind og se en hel masse af mine andre videoer. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Og vi ses igen i næste video. Hej hej! Der er mulighed for at få Versinger merchandise, og du kan købe t-shirts, sokker og musemotter. Prøv lige at se den lækre musemot. Hop ind på vmerch.dk.